To sekunder. Ej, jeg skal lige til mig selv. Hej. Hej. I dag så skal mig og Anne lave Peters køkken, hvor jeg filmer. Og Anne laver vafler. Først så skal vi blande alle ingredienserne i den her. Først så skal vi have æg i, 3 æg i. Så skal vi blande med melen. Og så skal vi have vaniljesukker, salt og bagepulver i. Det skal også bare ned i. Og så til sidst så skal man have det her smeltede smør ned i. Og så skal vi ellers bare blande det sammen, hvis det er en håndmixer. Det tror jeg. Det plejer det at være. Det plejer at være sådan en ligesom pandekage i. Vi mangler mælk, for helvede. Fuck, det er retarderet det her. Ja, vi glemte lige at putte mælk i, så det gør vi nu. Det er sådan noget tykt noget nu. Det er tisemælk. Vi bruger, det er sådan noget minimælk, vi bruger at bruge sødmælk, men det går da. Ej, ikke skal der hælde det her. Sådan der. Sådan der. Ja, du gør det. Ja, det putter vi bare ned i det her nu. Der er sgu en i, fordi der er sådan fire i den her. Tror jeg. Ej, det ser mærkeligt ud, det her. Ja. Prøv ikke det fint nu. Vi glemte at sige, at vi skulle vaske hænder før. Det gjorde vi så. Vi vaskede hænder. Vi vaskede hænder, før vi gjorde det. Vi bare lige at sige det til jer. Det er den første, vi laver, så vi skal lige huske at få det smør på. Helt så ikke. Skal jeg ikke sådan tage den ned, så den ikke hænger fast i toppen? Ja. Den bliver larmet. Okay, så prøver vi lige den første her. Tror du, det er fint? Lidt mere. Sådan der. Okay, vi prøver at slå dem. Ej, sådan. Ej! Fabulous! Vi hælder lige på tallerkenen. Nå, det gør Peter. Ej, den er amazing, den her jo. Ej, det er faktisk nemt at lave vafler. Jeg tror, jeg skal ikke have lige mere. Altså, næste skal nok... Det næste får lidt mere. Bare lige for at få det ud af det hele. Ja. Så skal vi bare lige vente igen. There's no place like home. Me and you versus the world, but ain't nobody holding us back, us back. Yeah. Me and you versus the world, but ain't nobody holding us back As I analyze your perfection, engulfed by your affection. Presence is a blessing, aimed in your direction. An arrow from Cupid, I'm looking stupid. Cause my niggas know that you're my obsession. Hej. Hej. Nu skal vi spise dem. Det er flormelis. Ja, det er flormelis. Ej, det er sådan, vi smagte jo lidt, fordi du ved, vi kan ikke lade være. Det smager også, ikke? Jo, men... det er for sjovt. Ej, hvad laver du? Ingen idé. Har du aldrig fået vafler før? Ej. Okay, lad os... Nej. Ja, hun tror. Nu smager jeg godt. Jeg elsker vafler. Jeg spiser ikke sådan en pizza. Og det er jo rigtig nemt at lave. Så... Nej, jeg synes, vi skal give det stjerner fra 1-10. 1-10? Du har aldrig fået vafler før, hvordan skal du høre det? 1-10. 8,5. Jeg kunne nok ikke, jeg skulle nok have valgt den anden. Den smager ikke fantastisk. Den er meget blød, den her. Den er sådan en rigtig stærk sprød. På den anden side, prøv at se her. Den. Ja, det er den her slet ikke. Den er bare blød. Det tog da ikke 10 minutter. 10 minutter. Det var bare lige fint ting, der blandt dem sammen, og så lige varme dem. Men vi skal have sådan et idé. Ja, nu. Vaffeljern. Vi ses. Vi ses. Hej. Hej. Mut, mut.